Gumle! Gumle! Du må passe lidt på, Gumle. Why do you sing? Because I'm happy. As happy as a kitten in the spring. I see. When I sing a song, it makes me happy. And when I'm happy, I sing. Why are you happy? Well, because I'm singing. And singing makes me happy as can be. Really? A song is like a bonnet full of happiness. Indisputably. Now you try it, are you all ready? Right, yes. Why do you sing? Because I'm happy. You're lovely, go on. As happy as a kitten in the spring. And when I sing a song, it makes me happy. And when I'm happy, I sing. Great! Why are you happy? Because I'm singing. And singing makes me happy as can be. A song is like a bonnet full of happiness. Indisputably. Now, imagine a world without music. Oh no. Imagine a world without song. Terrible. A world without music is too sick to struggle along for long. And oh, what a dreary old world it would be. Oh gee, dearie me. And oh, what a dreary old world it would be. Oh gee, dearie me. A song is like a sunbeam to a flower. A song is like a blossom to a bee. A song is like a cooling summer shower. A song is like a green and shady tree. Lovely. A song is like an autumn-colored garden. A song is like a breath of morning air. A song is like a candlelight, a lantern in the darkest night. A song is like a blessing and a prayer. Why do we sing? Because we're happy. Happy as a kitten in the spring. When we sing a song, it makes us happy. And when we're happy, we sing. Why are we happy? Because we're singing. And singing makes us happy as can be. A song is like a bonnet full of happiness. Indisputably. A song is like a bonnet full of happiness. Folk er lige glade, Gumle. Lad os gå hjem. Lad være, det gør ondt, siger Gumle. Åh, kom nu, Gumle. Jeg er ked af det, Gumle, men jeg bliver nødt til det. Det er for din egen skyld. It's for your own good. Husk nu, du skal have de her på. Sig mig, hvad foregår der her, spørger næbdyret. Det er koalasyn, siger næbdyrets kone. Den er forfærdelig, den gør dem blinde. Ja, siger anden. Og der er en masse koalaer, der allerede er døde af sygdommen. Ikke så ked af det. Men det gør så ondt, siger Gumle. Det ved jeg, men du må bide det i dig. Åbn så øjnene. Ja, stor dreng. Hvorfor gør de ikke noget ved det, siger fru Næbdyr? De har prøvet, siger herr Næbdyr, men sygdommen er næsten umulig at kurere. Hvorfor tager jeg ham ikke med hen til en af de der, hvad er det nu, I mennesker kalder dem, siger Søvni. Læger? Umuligt. Han bliver nødt til at komme på hospital.
Det koster $2,000 at få gummene kureret. Jeg har sunget på gaden i timevis, og det her er det eneste, jeg har fået. $7.25. Så mangler der kun $1,992.75, siger Gnavpot. Åh, nej, lad være med at være så ond, Gnavpot, siger søvn. Jeg elsker at være ond, svarer Gnavpot. En koala, der går rundt med solbriller og prøver at ligne en Hollywood-filmstjerne. Hvor latterligt. En filmstjerne? Hey, sweetheart, come up and see me sometime. More like a turtle than a dove. En Hollywood-filmstjerne. De tjener masser af penge, gør de ikke? Det tror jeg nok, siger Søvni. Så vil jeg være filmstjerne og tjene til gumles øjenoperation. Hvor ligger Hollywood, spørger Gnavpot? Åh ja, hvor er Hollywood? Det ved jeg, svarer Søvni. Skal jeg tage dig derhen? Ja. Gnavpot, jeg har tænkt mig at tage Dotter Gumle med til Amerika, siger Søvni. Hvorfor tager du ikke med? Åh, hold op, siger Gnavpot. Ja, vi skal til Hollywood. Hollywood. Some people ride camels and some prefer mules, while others ride turtles and don't they look fools? But I call them inside just enjoying the view as I ride in the pouch of a red kangaroo. As she rides in the pouch of a red kangaroo. We fly through the air and bounce over the ground with a hippity hoppity thumpity sound. The best fun in the world, and I tell you it's true, is to ride in the pouch of a red kangaroo. Is to ride in the pouch of a red kangaroo. Åh, Søvni, det er så spændende, vi flyver. Ja, de flyvende kænguruer, siger Gnavpot. Du godeste, pas dog på skyerne. Åh, se på de bjerge der. Er de ikke flotte? Hvor er vi? Vi har lang vej endnu, siger Søvni. Bare nyd det. Det er dejligt. Høj, nu er vi der for snart. Ja, siger Søvni. Sæt dig godt tilbage. Om lidt begynder der at bombe. Det var sjovt. Jeg kunne da slet ikke mærke noget. Det vidste jeg godt, svarer Søvni. Jeg lavede bare sjov. Tak, Søvni. Det var så lidt, siger Søvni. Og held og lykke. Taxi! Taxi! Hvor skal du hen, spørger chaufføren. Jeg ved ikke rigtigt. Måske ved dit kæledyr, det siger chaufføren. Faktisk, så kom jeg for at indsamle penge til, jeg vil gerne være filmstjerne. Ja, lille skat, siger chaufføren, det var alle i den her by. Hvad mener du? Ja, vi venter alle på det store gennembrud, siger chaufføren. Har du nogensinde set Mumiens forbandelse? Nej. Jeg spillede Mumien, siger chaufføren. Du er også skuespiller. Ja, siger chaufføren. Jeg fordriver bare tiden med at køre taxa. Nej, det var da synd. Det skal du ikke bekymre dig om, siger chaufføren. Sådan er livet her i Hollywood. Det er her drømmene skabes. Sådan har det været lige siden det hele startede. I love the limelight. I love the limelight. Love it when the curtain rises. I love the big night. I love the big night. Opening night is all surprises. Monday, you're a Highland Lassie. Tuesday, you're a clown. Wednesday, you are Cleopatra, queen of Cairo town.
Thursday morning, you're a duchess, litter, you're a girl next door. Different costume, different makeup, fraud, darling, what a bore. Friday, there's a new director, wants to change the sex. Then suddenly, you're Joan of Arc for Marie Antoinette. Saturday, you could become a harem girl, and then on Sunday, if you're lucky, you can be yourself again. Ridiculous. I love the limelight, love it when the curtain rises. I love the big night, I love the big night. Enough is enough. It doesn't matter who you are, you can be a movie star. Don't be shy, come and try, and if you're any kind or many, you can get too high. Ward. Action! Filmstjerne, hoi, kumle. Faster, faster, find your position quickly. Attention! Monsieur? Oh, that's fine. Goddag. Må jeg bede om et glas mælk og to sugerør, tak? To sugerør, siger tjeneren. Ja, ligesom de to herrer derovre. Et sugerør til mig og et til Gumle. Desværre, frøken, siger tjeneren. Den forklædning nager ikke mig. Vi serverer ikke for bæver her. Bæver? Gumle er ikke en bæver. Så en grævling, siger tjeneren. Vi serverer heller ikke for grævlinger. Desværre, frøken. Gumle er min bedste ven, og er en koalabjørn. Ja, jeg er ligeglad med, om han så var en bælle og orangutang, siger tjeneren. Vi serverer ikke for dyr på denne her café. Garçon. Oui, monsieur. Another glass of milk and two fresh straws. Sukker i blød. Mange tak, herre Gø, siger manden og peger på sin ven. Mit navn er Gokke. Går du ofte på restaurant med din koala, spørger Gø? Nej. Los Angeles er et skørt sted, siger Gokke. Men jeg har aldrig set en koala gå på café før. Ikke engang i en Hollywood-film. Jeg skal til Hollywood. Hvor pudsigt, lærer Gokke. Det skal vi også. Åh, er I også sanger? Jeg kan synge. Jeg skal være filmstjerne. Det er ikke så let, frøken. Dot. Filmstjerner skal kunne en hel masse ting. Synge, spille, være musikalske, siger Gø. Og danse, siger Gokke. Glem endelig ikke, at I skal kunne danse. Åh, jeg kan danse. Så lad os danse sammen, siger Gø. Der er ikke her på caféen. Så lad os gå udenfor, siger Gokke. Hey, come and join in with us. Well, what do you think? Hi, Dot, why not have a ball? Come on and try. There ain't nothing to it. Just move your little tootsies, it's as easy as pie. It don't make no difference if you're big or small. Every day is a holiday, and you'll have no troubles at all. La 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 la. Da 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 da. La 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 la. Hej, det var fantastisk. You're no
Jeg tror faktisk, du er god nok, siger Gø. God nok til hvad? Til talentkonkurrencen, siger Gø. Du er en fremragende danser, siger Gokke. Du skal tilmelde dig. Vi ses til konkurrencen, siger Gø. Undskyld, men kunne de sige mig, hvor talentkonkurrencen er? Studie 6, siger vagten. Mange tak. Hey, stop, råber vagten. Du må gerne gå derind, men der er ingen adgang for dyr. Jeg skal have ham med. Han er syg. Han kommer slet ikke ind, hvis han er syg, siger vagten. Vi skal nødig have hundegalskab, siger vagten. Sådan er reglerne, frøken, uden undtagelse. Okay, okay. Jeg skal nok skynde mig lige meget. Hvad der sker, skal du ikke følge efter mig. Er det forstået? Okay, siger Gumle. Gumle venter på mig her, mens jeg skal danse. Kunne I to tænke jer at se mig danse? Jeg starter sådan her. Se nu godt efter. Wow! Bam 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 bam. Hvad laver du der? Kan du komme ned, råber vagten. Skynd dig at løbe, Gumle. Hurtigt! Måske er han derinde, siger vagten. Nej, han er nok derovre. Gumle! Gumle! Gumle, det er du. Studie 6, det er her. Hende Dot og den lille koala er vel nok søde, siger Gokke. Hvad laver du med den der pude, spørger Gokke. Jeg bliver ved med at banke hovedet op i loftet, svarer Gø. Der kan du se. Så går du over til vinduet, hvor du kan stå oprejst, siger Gokke. Jeg forstår ikke, hvordan nogen kan være så dumme og blive ved med at stå der og banke deres hoved op i loftet, siger Gok. Din idiot! Hvorfor står du ikke i vinduet, siger Gø? Hvorfor passer du ikke dig selv, siger Gokke? Places, everybody. We're going for a take. Take the crane up to its first position. I want to see the whole set. They're moving. Feature the girl. Okay, we ready on lights, Harry? All set, Mr. Blaine. Meet it ready? All right, ready on camera? Is this at the here konkurrencen, spørger Gumle. Oh, nej, det tror jeg ikke. Playback. Clapper. Action. Holy dancing. Here we go. Bom, bom, la, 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 la. Oh.
hvorfor danser du ikke med dem, spørger Gummi. Åh, jeg er for generet. Det for er hun dygtig. Hende vil jeg gerne danse med. Men måske kommer jeg til det en dag. Der står det jo. Talent konkurrence. Ja. Jeg vil gerne tilmelde mig talentkonkurrencen. Dig! Griner damen. Nu har jeg hørt det med. Dit navn. Dot fra Australien. Dot fra Californien, siger damen. Australien. Australien, siger damen. Den har jeg aldrig hørt om. Du er altså Dot fra Australien. Er det et dyrenummer? Dyrenummer? Ja, det er ikke noget dyr. Nej, siger damen. Men hamsterrutten er. Gumle er ikke nogen starrut. Ja, så en krabat der. Vend derinde, siger damen. Velkommen, mine damer og herrer, siger manden. Disse smukke og dygtige unge damer er alle deltagere i vores store årlige skønheds- og talentkonkurrence her i Hollywood. Jeg har ledet et utal af disse konkurrencer, men aldrig en, der var så velplanlagt som denne. Det skyldes i særdeleshed en meget dygtig og flittig ung mand. Mine damer og herrer, det er mig en ære at præsentere herr Joseph Jenkins. Mine damer og herrer, siger herr Jenkins, den, der vinder konkurrencen, vil modtage en check på $2,000 og vil få en rolle i en af Starfilms store produktioner. Jeg vil ikke trætte dem længere, mine damer og herrer, men nu give ordet til vores ærede dommer, som fra nu af vil lede konkurrencen. Dommer Pike. Og her har vi den første unge dame, der vil give et bud på sine talenter, siger dommeren. Peter Mester Snegersen kravlede over plankeværket, brækkede ned og faldt halsen. Så kom hospilancen og kørte ham til ambutalet. Der brev han et skrev og postede det i putkassen. Ved I, hvad I skal? Selvfølgelig, og også i søvne, siger Gokke. Skal vi gøre det i søvne, spørger Gø. Åh, er det jer? Det var godt, du kom, siger Gø. Vi kan jo danse sammen. Vi er ikke dansere, siger Gokke. Vi er musikere. Åh, hvor er jeres instrumenter? Lige her, siger Gokke.
ugen. Ja. Den næste deltager er Dot fra Australien. Nu bliver du lige her, ikke Gumle? Jo, siger Gumle. Jeg sagde Dot fra Australien. Her er en is, Gumle. Jeg kommer snart igen. Det var Dot fra Australien. Kan du så skynde dig? Mine damer og herrer, siger manden, må jeg præsentere Dot fra Australien. Hun vil danse til en af sine yndlingssange, I Love to Walk Around New York. For er hun dog en yndig lille pige? I love to walk around New York. Hold så op med den larm. Hvis du ikke kan spille, så lad være. Talentkonkurrencen er lige derinde. Stammergø. Det er et vildt dyr, siger damen. Et tropisk dyr. Fjern det dog. Det er derinde, siger vagten. Lad os snuppe den. Hjælp! Fjern den! Hold dem fra den. Den er syg, siger vagten. Den er hundegalskab. Jeg ringer til Zoologisk Have. Den vil angribe mig. Goddag. Er det Zoologisk Have? De taler med Starstudierne. Vi har et vildt dyr her. Løb, lille ven. Åh, hvor skal du hen? Løb din vej. Get me!
Come on down from there, you. Come on. Feel October winds tugging at my sleeve. The rattle of the trains, those cool, cool summer rains. New York, New York, I'll never, ever leave. That's because I love to walk around New York. Dot. She's got such style. She makes me smile. She's got pizzazz and all that jazz. I love to walk around New York. Now here's a tip. Go take a trip. De har taget Gumle, råber Gokke. De kører ham til Zoologisk Have. Åh, oh, nej! Cut! Nej! Wait. Vent! Stop! Stop bilen! Åh! Oh! Taxi! Taxi! Følg efter den dyretransport. Jamen, er det ikke den lille frøken fra Australien, siger chaufføren. Åh, der er sket noget forfærdeligt. Hvad er der galt? Gumle. De har taget Gumle. Din hund? Koala. Vil du ikke nok følge efter den dyretransport? Ja vel, frøken. Hold på hat og briller. Må jeg ikke nok komme ind? Desværre, frøken. Vi har lukket nu, siger vagten. Jamen, jeg må ind til Gumle. Gumle? Ja, en koala. De er lige kommet med ham. Du kan da se alle dyrene i morgen, siger vagten, men vi har ingen koalaer. Men jeg skal. Desværre, frøken, i morgen. Men han er syg. Han er syg. Ja, han er syg, siger dyrlægen. Meget syg. Hvad er der galt, spørger vagten. Det er helt sikkert den der koala-epidemi, der er i Australien, siger dyrlægen. Først bliver de blinde, og så dør de. Det er meget smitsomt. Hvad giver de ham, doktor, spørger vagten. Noget beroligende. Kan de ikke gøre noget andet, end at få ham til at sove, spørger vagten. Jo, men vi har i tusindvis af dyr her i haven, der også skal passes. Ham her har brug for en meget kostbar operation, siger dyrlægen. Men så mange penge har vi ikke til rådighed her i haven. Men lad os tjekke ham igen i morgen. Dot! Oh, Dot! Sæt ham ind i et af de tomme buer. Why am I here? Does anybody care about what's happening to me? Nobody near, nobody near. It wouldn't matter where I was, if only I could see. Where is she now? Where is she now? Oh, how I wish that little Dot were here with me today. Maybe somehow, she'll come along and take me away. I miss the lovely perfume of the eucalyptus trees and the kookaburra's happy morning song.
the sunshine on my face, and the cooling mountain breeze, and the kangaroos all drinking at the shady billabong. I want to go home. I want to go home. Somebody please come and take me away. I want to go home. I don't know why. I don't know why. All my friends have gone away and left me on my own. I mustn't cry. I mustn't cry, even though it's cold and dark and I am all alone. What shall I do? What shall I do? I think I'm getting frightened and my eyes are really sore. Wish it were true. Wish it were true. The doc would come and open the door. Gerne hjælpe mig. Det har jeg jo lige gjort, siger giraffen. Nej, jeg leder efter en koala. Så er du kommet til det forkerte land, siger giraffen. De lever i Australien. Nej, nej, han er en baby, og jeg... En baby-koala, siger giraffen. Vi ville aldrig lægge mærke til ham. Han er for lille og for langt nede, forstår du. Fugle, det er noget andet. Vi er vældig gode til fugle. Og helikopter. Hvad hedder dit kæledyr forresten? Gumle. Jeg kan ikke høre dig. Gumle. Sagde du fumle, siger giraffen. Gumle. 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 Dot. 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 Dot! Dot! I'm here! Dot! Dot! Arr, Dot! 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 I'm here! Dot! Dot! I wasn't here! Dot, me hearty. Hvad er der sket? Hvad har de gjort dig? Tag du det nu roligt, lille frøken, siger elefanten. Han har det fint nok her. Altså, hvad skal jeg dog gøre? Han er syg, og de har spadet ham inde. Jeg ved, de vil gøre ham ondt. Nu bliver du urolig igen, siger elefanten. Vil du gerne have ham ud herfra? Ja, lige nu skynd dig, kære elefant. Okay, okay, siger elefanten. Lad mig nu se.
Gumle. Det var forfærdeligt, siger Gumle. De kommer og tager mig igen. Don't worry. Tag det roligt. Vi finder et sted at gemme os. Nå, I søger et gemmested, siger elefanten. Jeg tror lige, jeg kender det rette sted. Stop, råber elefanten. Stop. Kan du ikke lige åbne det her bur for mig? Jo, siger aben. Jeg kommer nu. Er det godt nok? Fint, fint, siger elefanten. Bare hold dem der. Okay. Mange tak. Det var så lidt, siger aben. Og have en god dag. Er han nu sikkert nok? Bumpe sikkert, siger elefanten. Der kommer aldrig nogen herind. Hvorfor ikke? Fordi de er bange, siger elefanten. Du er ikke min impresario. Hvad? Vi venter vores impresario, siger aben. Vi er skuespillere. Skuespillere, er I berømte? Selvfølgelig er vi berømte, siger aben. Jeg arbejdede i Hollywood i årevis af vores stjerne. Store stjerne. Du skulle bare have set mig. Lige fra jeg var lille baby, var min mor sikker på, at jeg ville ende som filmstjerne. Og sådan da mødte jeg Tarzan. Han sagde, at min plads helt sikkert var i Hollywood. Det lød godt nok, men jeg siger jer, det der med ikke opfjæs, det var strengt. Og når man så endelig havde fået det på, så var det ikke til at få af igen. Tarzan og mig optrådte i mange film sammen, blandt andet The Abbekattes Drejer og Fra 3 til 4. Jeg har endda haft min egen fanklub. Ja, det lyder meget imponerende, men hvis du er så god, hvad laver du så her? Jeg vil foretrække helst ikke at komme ind på det. Fortæl det nu, siger Gumle. Okay da, men I må aldrig sige det til nogen. Jeg havde et par små uheld i en af de film, hvor jeg spillede sammen med Tarzan. Der skete der noget i en af filmens vigtigste scener. Det var i en af de der dage, I ved, vi tog scenen om 1 million gange, og til sidst blev jeg lidt oprebet, og så... Du er fyret! Det sker altid for mig, når jeg bliver lidt oprebet. Så bliv endelig ikke oprebet nu. Jeg har også filmet en masse med Tarzan. Og jeg gjorde altid mit arbejde perfekt. Dog havde jeg nogle kæmpe tandlægeregninger, men det koster at være junglens konge. Det er et stort ansvar. Alle ser op til en. Og man skal helst hele tiden yde sit bedste. Og mit store gennembrud kom i en film, der hed Gæt hvem der kommer til middag. Jeg var barsk. Jeg var så barsk, at de måtte sende bud efter Tarzan. Ja, vi havde haft nogle forrygende dueller før, men denne her var fantastisk. Selv jeg blev helt svedt. Det endte selvfølgelig altid med, at jeg blev det højst betalte lige i Hollywood. Det var godt, Tarzan kun brugte gummikniv. Det må være smadderskæg at være stjerne. Hør her, i 20 år var jeg stjerne i næsten alle Hollywood-film. Det er mig. Det kan jeg godt huske. Men hvad laver du her? Tiderne har ændret sig. Det er ikke kun Cheetah og mig her. Der er også gode gamle Rin Tin Tin derovre.
Alt, hvad vi har tilbage af vores minder og håbet om, at vi måske en dag bliver brugt igen. Where are the idols of the silver screen? Those superstars of Hollywood. What happened to those movie greats that we adore? They don't seem to be around much anymore. One time they were a household word, but now they're never seen. Those idols of the silver screen. Those idols of the silver screen. I never used to rise before 11. I had a chauffeur-driven limousine. They said my profile came direct from heaven. And now they're trying to tell him he's an old has-been. Where is the royalty of Hollywood? Those kings and queens of make-believe. Oh, how we love those magic names of yesterday. When they finished making them, they threw the mold away. In lights, on picture shows, in every neighborhood. The royalty of Hollywood. Remember all those people at the picture house? The popcorn and the candy and the sing-along. Everybody laughed at Donald Duck and Mickey Mouse. Remember how they shouted when they saw King Kong? Where are the idols of the silver screen? Those superstars of Hollywood. What happened to those movie greats that we adore? They don't seem to be around much anymore. One time they were a household word, but now they're never seen. Those idols of the silver screen. Those idols of the silver screen. And it don't make any difference just how old you are. You'll always be a movie star. A movie star. Oh! Oh! Vi bliver alle gamle. Gumle er ikke gammel. Han er syg. Og hvis jeg ikke skaffer penge til en operation, vil han... Gumle. Jeg deltog i en talentkonkurrence for at vinde penge til Gumles operation. Det var en prøvefilm, og alt gik galt. Det var forfærdeligt. I love to walk around you. All right. Okay, det er nok, siger instruktøren. Hun er fantastisk, utrolig, genial, forbløffende. Hvad hedder hun egentlig? Hun hedder Dot fra Californien, siger assistenten. Jeg mener Australien. Sikke en stil, sikke en danser, køn som en kornmark og talentfuld som bare pokker. Hun er i neon, venner. Hun er vores tids største stjerne. Hun er pragtfuld. Hvor er hun? Hvor er den? Siger vagten. Koalaen er forsvundet. Hvor er hun? Hun er væk. Den er væk. Den har brudt døren op og er stukket af. Det kan ikke passe, siger dyrlægen.
Det er forfærdeligt. Vi må finde den. Det gælder liv og død. Kom nu, skynd dem lidt, mand. Kom nu. Hvad mener I med, at I ikke ved, hvor hun er? Hun forsvandt bare, chef. Hun gjorde ikke engang nummeret færdigt. De må finde hende omgående. Jeg vent lige lidt. De sagde, at hun løb ud for at finde et eller andet dyr. Dyr? Hvor leder man efter dyr? I zoologisk have, vil jeg mene. Selvfølgelig. Det var lige det, jeg skulle til at sige. Hvad var det? Det var sikkert et eller andet dyr, der er stukket af. Du går den vej, så går jeg den vej. Nu kommer de. Du må hellere gå derhen. Skøn dig. Okay. Dot. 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 Kom, gumle. Dumme abe. Er han forsvundet? Jeg kan ikke finde ham. Jeg har let over alt, men han er pist forsvundet. Vi skal finde ham. Han er syg. Han må være et eller andet sted. Hvor er hun? Det er ikke en hund, det er en han. Det er en hund. Nej, det er en han. Hun, han, hun, han. Hun! Det er en koala, han! En koala, hun! Det er vi... Hvad? Hvilken koala? Jeg er ikke interesseret i nogen koala. Jeg ser efter en pige. Hvilken pige? En australsk pige. Skød dig, stump. Løb så med dig. En koala fra Australien. Nej, en pige fra Australien. Dot fra Australien. Dot. Den idiot. Jeg tror, hun har gemt sig i abeburet. Here they come. Her er hun vist ikke. Nej, mund dog. Men hvor er hun så? Der. Der er hun! Oh, wait, that boy! You go that way! Nej, den er lukket. Hvad skal jeg gøre? Hun er forsvundet, siger instruktøren. Nej, han er forsvundet, siger dyrlægen. Jeg er ligeglad med koalaen. Jeg vil kun have pigen. Hvorfor skal de også bruge den pige? Fordi hun har vundet den store talentkonkurrence. Har jeg vundet? Jeg har vundet! Gumle, gumle. Nu er der penge til din operation. Jamen, det er jo Dot. Det er ham. Dot. Koala. Tillykke, Dot. Nu bliver du berømt. Her er din kontrakt, Dot. Men hvad med Gumle? Han skal nok klare den. Vi passer godt på ham og sender ham på hospitalet, så han kan blive opereret. Skriv her. Held og lykke, Dot. Held og lykke, Gumle. Tak, Leo og Tita. Jeg vil aldrig glemme jer. I bliver også stjerner igen. Bare vent. Måske kan Tita og mig begynde at optræde sammen. Kom så, Dot, siger instruktøren. Der er 1000 ting, vi skal nå inden den nye prøvefilm. Der er hun, siger fotografen. Kom så, gutter.
Jeg er fra reklameafdelingen, og vi skal lige have taget et par billeder. Det var kun et øjeblik. Ja, og er I så klar? Ja, det er glimrende. Og så lidt til venstre. Ja, glimrende. Fint. Mr. Goldsmith, Dot fra Australien er her, siger receptionsdamen. Okay, jeg sender hende ind med det samme. Kom så, Dot, siger fotografen. Nu skal vi møde vores producent. Goddag, herr Goldsmith. Nej, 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 nej. Det er ikke herr Goldsmith. Det er hans sekretær. Herr Goldsmith venter på dem, frøken, siger sekretæren. Godmorgen, herr Goldsmith. Det glæder mig at møde dem. I lige måde, siger herr Goldsmith. Og velkommen til Hollywood, alle skuespilleres drøm. Jeg er danser. Ja, men Hollywood er også en dansers drøm, siger producenten. Desuden skal Isaac Goldsmith nok forlade en skuespiller ud af dig. Kom straks til mit kontor. I Hollywood, frøken, hvad er det nu, de hedder? Skaber vi ikke kun film, men også skuespillere ud af dansere? Og præsidenter ud af skuespillere? Sig mig, har du altid den frisyre der? Ja, det har jeg, men jeg kan godt sætte det anderledes. Anderledes, siger producenten. Det er vist mildt sagt. Ja, værsgo, der er hele artilleriet. Gentlemen. Ja, Mr. Goldsmith. Yes, Mr. Goldsmith. Ja, Mr. Goldsmith. Ja, Mr. Goldsmith. This is Dot. Dette er Dot, som skal være vores nye stjerne. Se at få fikset hende lidt op. Ja, men sikken et hår, siger frisøren. Det tilhører jo et helt andet ansigt. Så orden det, siger Goldsmith. Og hvad med tøjet, kære skrædder? En stjerne går sandelig ikke sådan klædt. Så orden det. Og der har vi så vores stemmetræner, herr Vocci. Tal til mig, siger herr Vocci. Ja, jeg har ikke noget at sige. Vil du have noget imod at gentage det en gang til? Jeg sagde, at jeg ikke har noget at sige. En gang til? Jeg sagde bare, at jeg ikke havde noget at sige. Mange tak. Det er katastrofalt, den diktion. Det vil tage årevis at få bukt med den. Så orden det. Du må altid huske at bruge mellemgulvet, når du synger. Det ved jeg godt. Syng det her. Romeo, Romeo, come and sing a song for me. La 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 la. Romeo, Romeo, come and sing a song for me. Tra la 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 la. Ja, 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 udmærket. Vi tager den en gang til. Romeo, Romeo, come and sing a song for me. Tra-la-la-la-la. Romeo, Romeo! Romeo, Romeo, come and sing a song for me. Ah! Rædselsfuldt, rædselsfuldt. Hvorfor? Ja, Mr. Goldsmith. Romeo, Romeo, kom og syng en sang for mig. Okay, gør ham klar til operationen nu. Jeg håber, at han er stærk nok til at klare den næste operation om 2 dage. Jeg er ikke stærk nok. Jeg kan ikke. You have to once again. Doremi fa sol la ti. Imagine a world without music.
Imagine a world without songs. World without music. Ooh. Is too sick to travel along for long. Lovely. Så er der 5 minutter til, du går på, råber fotografen. Hvordan har Gumle det? Koalaen, de ved. 1 minut, da. Yes. Han er stadig på operationsbordet, siger damen i telefonen. Han er først færdig om en time. Yes. Ja, okay. Yeah, we'll give it one more. Ja, så prøver vi en gang til. Skalpel. Klemme. Jeg er klar, herr DeMille. Det bliver svært, det her, Dot, siger herr DeMille. Det ved jeg godt. Den scene, vi skal lave nu, er den, hvor Kleopatra skal mødes med det romerske senat, siger herr DeMille. Tror du, du kan klare det? Ja, det tror jeg. Jeg tror lige, vi tager en lydprøve, inden vi går i gang. Klar til optagelse, siger herr DeMille. Og husk nu, Dot. Bare tro på dig selv. Ja. Now ready? Give me quiet, please. Hold on, everybody. All right, Lenny, this is sound. Ready? Action. Camera. Under the expert guidance. Og under kyndig vejledning af Cecil B. DeMille og andre store instruktører blev Dot fra Australien hurtigt Hollywoods varmeste navn. Hollywood summede som en bikube, og alle arbejdede på fuld damp for at producere nye manuskripter og finde nye medspillere til den yndige barnestjerne. Hendes drøm om at blive berømt, så hun kunne hjælpe sin lille koala-ven Gumle, gik i opfyldelse, og folk stod i kø uden for biograferne for at komme ind og se hendes film. Around New York. Oh! A wandering through Fifth Avenue or Central Park before it's dark. I love to walk around New York. Jeg vil gerne have den Dot-film færdig til gennemsening straks, siger instruktøren. Men vi arbejder 24 timer i døgnet, svarer manden i telefonen. Så må jeg arbejde 25 timer i døgnet, siger instruktøren. Jeg skal bare have den film, og senest om 2 uger. Hvornår er den Dot-film klar? Det bliver svært at sige, men mindst 2 uger, siger manden. Lad os sige 1, råber instruktøren. Look at that trim can over there. Yes, ma'am. 2 tickets, please. Folk strømmer til biograferne for at opleve Dot sammen med en anden stor lille stjerne, Shirley Temple. For Dot blev dette højdepunktet i hendes karriere. Mm.
Mange tak. Mange tak. Mange tak. Og nu vil jeg synge en sang, som jeg ellers plejer at synge med min bedste ven, Gumle. En koala. Gumle kæmper nu for sit liv på hospitalet. Jeg vil nu synge den sang for jer. Og for Gumle. Der er ikke uden mig, siger Gumle. Se, jeg er rask. Gumle. Og så lad os synge sammen. Why do you sing? Because I'm happy. As happy as a kitten in the spring. I see. When I sing a song, it makes me happy. And when I'm happy, I sing. Why are you happy? Well, because I'm singing. And singing makes me happy as can be. A song is like a bonnet full of happiness. Indisputably. Now you try it. Are you all ready? Right, yes. Why do you sing? Because I'm happy. You're lovely. Go on. As happy as a kitten in the spring. And when I sing a song, it makes me happy. And when I'm happy, I sing. Great. Why are you happy? Because I'm singing. And singing makes me happy as can be. A song is like a bonnet full of happiness. Indisputably. Now, why are we happy? Because we're singing. And singing makes us happy as can be. A song is like a bonnet full of happiness. Indisputably. A song is like a bonnet full of happiness. Whoops. I think I'm in the wrong production. Copped! I love the limelight. I love the limelight. Love it when the curtain rises. I love the big night. I love the big night. Opening night is all surprises. Monday, you're a Highland Lassie. Tuesday, you're a clown. Wednesday, you're Cleopatra, queen of Pharaoh Town. Thursday morning, you're a duchess. Later, you're a girl next door. Different costume, different makeup. Oh, darling, what a bore. Friday, there's a new director. Wants to change the set. Then suddenly, you're Joan of Arc or Marie Antoinette. Saturday, you could become a Paris girl, and then on Sunday, if you're lucky, you can be yourself again. I love the limelight, I love the limelight, love it when the curtain rises. I love the big night, I love the big night, opening night is all surprises. Monday, you're a Highland Lassie. Tuesday, you're a clown. Wednesday, you're Cleopatra, queen of Pharaoh Town. Thursday morning, you're a duchess. Later, you're a girl next door. Different costume, different makeup. Oh, darling, what a bore. Friday, there's a new director. Wants to change the set. Then suddenly, you're Joan of Arc or Marie Antoinette. Saturday, you could become a Harem girl, and then on Sunday, if you're lucky, you can be yourself again. I love the limelight, I love the limelight, love it when the curtain rises. I love the big night, I love the big night, opening night is all surprises. Monday, you're a Highland Lassie. Tuesday, you're a clown. Wednesday, you're Cleopatra, queen of Pharaoh Town. Thursday morning, you're a duchess. Later, you're a girl next door. Different costume, different makeup. Oh, darling, what a bore. Friday, there's a new director. Wants to change the set. Then suddenly, you're Joan of Arc or Marie Antoinette. Saturday, you could become a Harem girl, and then on Sunday, if you're lucky, you can be yourself again. I love the limelight,
I love the limelight, love it when the curtain rises. I love the big night, I love the big night, opening night is all surprises. It doesn't matter who you are, you can be a movie star. Don't be shy, come and try, and if you're any good,